Ja, lad os kaste os over dilemma nummer 3. Min søn på 5 år går i børnehave med en dreng, hvor jeg er venner med moren. Vi ses tit, da vi begge er på barsel, men kemien er simpelthen dårlig mellem vores drenge. Min søn er sensitiv og kan ikke lide voldsomme lege, og min venindes dreng er en vild tumling og er meget fysisk. Han tegner på møblerne og hopper i sofaen, når han er her, selvom jeg beder ham om at stoppe. Der er mange konflikter med ham, og jeg er ved at være træt. Min veninde presser på for legeaftale mellem drengene, men jeg mener ikke, at de skal lege sammen længere. Hvordan siger jeg det til hende? Den er bare... Den er allerede... Altså de venskaber, der går tabt, når man bliver forældre, ja. Og opdager sin veninde, hvordan de er forældre og sådan noget. Åh, Gud. Det er noget, vi alle kender. Ja. Eller høre nogen om nogen, der kender og sådan noget. Altså, det er virkelig svært at blive forældre i vennekredse. Men hvordan skal man håndtere sådan en her situation? Skal man acceptere, at det er ulideligt til tider, når børnene leger, eller hvad skal man gøre? Altså, jeg synes, der er jo ikke andet at gøre, end at tage en konfrontation på den søde måde. Ja. Man bliver nødt til at snakke om det. Det er så ubehageligt. Det er bare sådan noget, kan vi, du ved, måske ringer hun ikke mere, og du ved, jeg tænker, men det går jo, forsvinder jo ikke. Mm. Så der er jo ikke andet at gøre, end at ringe hende op og sige, prøv at høre her, kemien er bare ikke super fed mellem dem. Hvad gør vi? Kan jeg prøve at få min søn til at være lidt sejere? Kan du bede ham om at skrue lidt ned, så vi kan mødes på midten? Fordi, altså igen, når man erkender noget, når man giver noget af sig selv, så sender man også et signal. Altså, der bliver der altid mere samarbejdsvillighed, synes jeg. Hvis man så også siger, at det kan godt være, at min søn han er lidt en pivskid, ikke? Mm. Og man giver lidt af sig selv. Men den er ikke sjov. Og det er pisse sårbar, fordi vi er jo kodet til at passe på vores børn. Ja. Og hvordan vil du have det, hvis nogen ringede til dig og sagde, jeg kan sgu ikke rigtig, jeg kan ikke rigtig holde din søn ud? Jeg tror også, den er jo ikke særlig god. Jeg tror ikke, jeg vil sige det sådan her, for det første. Jeg tror, det er vigtigt, at man også lige husker på, at selv at vi er voksne, vi har valgt at have de venner og de venskaber, som vi har. Og det er altså ikke ens betydende med, at ens børn, ens egne børn, skal kunne synes, at min veninde eller mine veninders børn er fantastiske at lege med. Jeg har en venindegruppe, hvor vi faktisk konsekvent altid ses uden børn. Mm. Og det er der en grund til. Det er simpelthen, fordi vi alle sammen har en masse drenge, der alle sammen har nogle fantastiske personligheder. Og der er ikke andet end, jamen den siger det ene, den gør, så vi får aldrig snakket sammen. Så det er nemmere at sige, enten mødes vi to og to med vores børn, eller så vælger vi det fra, fordi det bliver simpelthen for alle kæmper om en eller anden plads, som de er tvunget lidt til, fordi vi har valgt at være veninder. Mm. Men jeg synes også, det der med at være ærlig, det der med at snakke sammen, og ligesom sige, det der med igen at kunne sige, jeg ved godt af min dreng, eller at man har den der selverkendelse af også at kunne give lidt af, jamen han er måske lidt roligere end din er, men det er der ikke noget vejen for. Fordi så er der altså det der med også at give det, der er ikke noget vejen for, altså jeg har to drenge, der er ikke noget vejen med at have børn, der løber nærmest nogle gange på væggene. Men man må også nogle gange som forældre have den selverkendelse og sige, mine drenge kan også nogle gange være en mundfuld og have med ude. Så det er ikke altid, jeg tager dem med ud til givende ting, jeg skal til, fordi det vil sgu også være synd for dem at blive tvunget. Altså min søn, som jo er 11, han er jo nu i en alder, hvor at jeg forhandler med ham. Mm. Så forklarer jeg ham det der, hvad konceptet hedder, at tage en forholdet. Jeg tager også meget forholdet for ham. Jeg sidder 3 gange om ugen og glor ved Øbro Stadion i 1,5 time. Så må han også køre en søndag eftermiddag en gang imellem. Sådan er det bare. Hvad siger du? Kan du komme med et eksempel på, hvordan han skal tage et forholdet? Jamen, så skal han også tage en søndag eftermiddag med en veninde, som har nogle børn, som han måske ikke svinger vildt godt med. Okay. Altså, men det kan du ikke sige til en lille en. Nej. Han er 11, så han forstår godt. Altså, ikke at han synes, det er fedt, for han synes stadigvæk, det er mega nederen, og jeg er vildt streng. Men jeg har også andre ting, der er sjovere, end at sidde og glo ude foran et atletikstadion konstant der hele tiden. Så må vi finde på noget. Så synes jeg, der er noget i det her, fordi nu siger vedkommende jo, at venindens barn tegner på møblerne. Altså, han er helt vild, ikke? Ja. Hvor er veninden, ikke? Fordi jeg synes, hvis de er veninder, og de har hver deres barn, de gerne vil beskytte. Fordi det er jo sådan der, man passer på sit eget barn. Man synes, at sit eget barn er Guds gave til os alle sammen, og man ved jo godt, okay, jeg har en virkelig besværlig en. Men man synes stadigvæk, han er fantastisk. Så synes jeg, man skal gå til sin veninde, og skal man sige, prøv lige at høre. Svisken på disken, vi har et problem. Ungerne, de kan faktisk ikke lide hinanden. Det gør, hvad du tror, din dreng køber, men det spiller ikke. Det må man slå fast som det første. Kan man godt sige det så hårdt? Man kan sagtens sige, prøv at det spiller ikke. Men
Vi som veninder, hvis vi virkelig gerne vil have, at det skal spille, så er det os to, der skal gøre noget for at få det her til at virke. Fordi de to, de børn, de er ikke programmeret til at bare kunne det her selv, fordi vi sætter dem i stuen sammen. Så ender det med, at der er en, der tryner den anden. Så hvis man virkelig vil og holder fast på, at man ikke bare skal mødes, som I gør, hvis det er skideklogt. Men man siger, altså, halleluja, det kommer jeg til at gøre, mine veninder. Men at man bare ligesom siger, at de skal simpelthen være lege sammen, de skal blive bedste venner, de her to drenge, og det er planen. Så er det jo sket før, man har også set sportsstjerner, der er blevet coachet hele livet til at blive sportsstjerner. Så det kan godt være, de her to drenge, de kan få det til at virke, hvis mor og mor har lyst til at preppe deres børn lidt. Mm. Og ligesom forklare, prøv at høre her, Marker, du er anderledes end ham her, og du er vild og voldsom. Og når du er hjemme hos min veninde der, så vil jeg gerne bede dig om, at når jeg siger til dig, at nu sidder du simpelthen lige stille, så mener jeg det på en lidt anden måde, end når det er derhjemme for eksempel. Mm. Så må man prøve at forklare lidt, hvad er det for nogle spilleregler, vi spiller efter. For jeg synes aldrig, det mest ubehagelige det er, når mine venner kommer ind i mit hjem. Og de, altså jeg har ikke noget, hvis jeg passer deres børn og opdrager på børnene. Men det er mega ubehageligt, hvis mine venner står der, og jeg skal til at fortælle deres børn, at nu skal de simpelthen lade være med at spise med chokolade i sofaen. Ja. Altså, så til moren, det er det, der er sket her. Til børnene må ligesom tage ansvar. Michelle har jo stået i den her situation, hvor venindens søn har hoppet i sofaen. Ja. Har gjort nogle ting. Tegne. Så er det veninden, hun skal blive sur på. Ja. Men kan man godt opdrage på barnet i den situation? Kan man godt sige til barnet, hvis det foregår i ens hjem, ja, det kan man godt. Ja, det kan man godt. Men det kan man godt, men det er en mega ubehagelig situation. Men det er rigtigt nok. Som, hvor jeg synes, at det er en dårlig veninde at sætte en i den situation. Næ, og det lyder lidt som om, at det både er hendes søn, der ikke så godt klæder, men også lidt hende selv. Mm. Der er ikke sådan egentlig helt bryder sig om. Men det er heller ikke en rar situation, det der med, at jeg skal opdrage altså på andres børn. Og slet ikke, når det er, at vedkommende er der. Nej. Altså, man venter lidt på den der sådan, du har set, hvad dit barn har gang i. Jeg har jo set nogle gange med nogle mødre, som ligesom er så slidte og så trætte, så de lader som om, de ikke ser det der chokolade i den hvide sofa. Og det er bare virkelig, altså ikke acceptabel, vel? Men så vil jeg straks bryde ind og sige, vil det være herhjemme, der er der nogle regler. Mm. Og så sker der jo tit det, at veninden siger, nej, det er også rigtigt, hvor jeg tænker, at du så det godt, men du lød som om, men fair nok. Men jeg er slet ikke bange for at tage den selv på en sød måde. Mm. Altså på en ordentlig måde, skal ikke... Altså, men man må gerne skære igennem og sige, her, jamen, er der nogen? Altså, jeg er hende der, der gør det, præcis som du siger. Jeg er hende, der siger til mine veninders børn, selvom de er der. Så kan du være herhjemme, der gør vi bare ikke sådan og sådan med det. Men jeg gør det helt fra start, når børnene er helt små, og min veninde kommer med børnene, så moren... Så står. Nej, men på den søde måde, men så moren også lærer, jamen her, jamen, hvis ikke du gør det, så gør jeg det. Ja. Og det giver den mest... Hvis man ligesom som veninder finder sådan en afslappethed omkring, at hey, prøv at du må godt opdrage lidt mine børn, når de er hos dig, jeg må også godt. Men man er jo sådan lidt enige om, hvad grænserne er, og man kan mærke, at fra start, så findes der sådan et naturligt light af, hvor meget man kan tillade sig at blande sig, så bliver det så afslappet at være sammen. Og det lyder lidt som om, de to kvinder der, altså de mangler lige at finde det der niveau med, hvor meget blander vi os, og hvad må vi sige. Og det er altså sundt at ture og konfrontere sine veninder lidt en gang imellem. Ja. Det må man godt. Ja. Men det lyder som om, hun har svært ved at opdrage på det her barn, eller hun har i hvert fald svært ved at få sig selv til at opdrage på det her barn, og så er det måske lidt nemmere ikke at være sammen med barnet og moren. Men hvad så med det her med, at nu når de er så små, de her børn, ikke? Børn udvikler sig og ændrer sig. Det kan jo være, hvis de holdt en pause på et halvt år. Et år. Ja, så kunne det jo være, at... Så der blev underlig kemi imellem alle. Det kan da godt være. Nej, det er det ikke. Er det ikke? Er det for optimistisk? Jamen, jeg har der nogen, hvor de er vokset op sammen. Nogle veninder, hvor vores børn er vokset op sammen. Og kemien er der bare, ikke? Du kan ikke tvinge. Altså, kemi er kemi. Ja. Men det betyder ikke, at de ikke kan være sammen. Det skal man så hjælpe dem til. Mm. Så tager de en forholdet, ikke? Altså, men kemien, for at den skal opstå, hvis den skal opstå, så må der ligesom skabes rum for, at den kan opstå. Man kan i hvert fald ikke bare skille det med, og så satse på, at et par år senere, så kører det bare. Så skal det være mere end sådan altså almindeligt heldigt, kan man sige. Ja. Okay. Ja. Så hvad for en løsning sender vi afsted? Det sender en løsning afsted om, at kemien mellem de voksne skal være meget mere velfungerende, så det smitter af på børnene. Hun skal ture og snakke med sin veninde. Og hun skal sige det til sin veninde. Hun skal gå til hende. Ja. Det er så meget et voksenproblem, det her, der er blevet der er smittet af på børnene. Hvis de ikke kan snakke om de her ting heller, så er det jo klart, så bliver det, bare akavet. Og så bliver det, som vi grinede af til at starte med, et af de venskaber, der over tid, fordi man blev forældre, sådan med glæde, sådan løber lidt ud i sandet der, fordi man er bare sådan, thank God, jeg ikke skal bruge mere tid på hende der eller ham der. Eller. Fordi man er så uenig om at være forældre, så det er bedre at sige, hvor er det, vi har hinanden. Og så kan det være, der er enighed om, at man er uenig. Ja. Det er det råd, vi sender afsted.